alt det her teknologi. Ja, Hvad fanden skal man bruge? jeg troede, jeg havde styr på det, men du ved, første gang for alt. Jamen selvfølgelig. Men nu starter vi så, simpelthen. Klokken er allerede bagud. Jamen for helvede, så nu når vi det ikke. Ja, får vi så at fungere. Yes. Beklager, ja. Det er blevet lidt stresset der. For helvede, nu skal jeg lige have lukket dig ned. Sådan der. Kan du høre mig, Christian? Ja, jeg kan høre dig. Glimrende. Jeg tror vi også, at folk kan høre os egentlig. Er der hul igennem? Ja, altså sådan... Kan nogen skrive, hvis de ikke hører os, eller hvis der er nogle tekniske problemer? Kan andre høre lyden? Ja, det ser ud som de fleste skal høre. Nå, men vi... bare for sådan at sætte lidt ramme, fordi vi kunne have snakket i 24 timer om det her emne. Og det kan vi ikke forvente, at folk har. Og jeg tror, min mand vil blive lidt utålmodig. Så vi skal have i hvert fald en god time, tænker jeg. Ja. Og så at vi... Altså, jeg har set lidt på de spørgsmål, der kommer i kommentarfeltet. Jeg ved ikke, om vi kommer ind på alt af det. Men hvis folk har nogle spørgsmål, så kan I eventuelt skrive nogle kommentarer til sidst, tænker jeg. Jeg håber, at du har styr på alt det der, Christian. Ja, jeg prøver. Jeg skal prøve. Det er sgu ikke alt det her. Ja, men bare sådan super hurtigt. Jeg hedder Kristin, jeg er læge, og vi kender hinanden sådan, jeg skal ikke sige lang tid, men den lille tid har været god. Ja. Og jeg startede jo formidler om kost for sikkert 2 år siden nu. Hvor det var jeg. Og så det var egentlig sådan, vi lærte hinanden at kende, fordi du er også passion omkring kost, og hvordan det på en måde betyder rigtig meget for vores folkesundhed. Absolut. Og det jeg kunne mærke, når jeg sådan så dig på Instagram, det var lidt den samme sådan frustration, du sad inde med som mig. Ja. At hvorfor bruger vi ikke nu af den viden, vi har? Hvorfor går det så langsomt? Hvorfor bliver vi ved med at gøre det samme igen og igen, når det helt åbenlyst ikke virker? Ja. Så det er sådan lidt super kort om mig. Men hvis du også bare kan sige lidt om dig selv også. Jamen, jamen jeg er også læge. Jeg er snart speciallæge i anæstesiologi, så som jeg plejer at sige, jeg lægger folk i kunstigt koma, frivilligt selvfølgelig, til daglig. Og så når jeg ikke gør det, så hjælper jeg folk med at optimere deres med livsstil, og det har jeg gjort i mange år efterhånden. Både i min egen biks og i nogle andre bikse, og så har jeg jo heldigvis fundet dig og andre ligesindede sundhedsfaglige, som jeg kan spare med, og det er jo fantastisk, at vi kan starte sådan lidt en græsrodsbevægelse her i virkeligheden, hvor vi råber op om de ting, der er galt i systemet, og alle de ting, der ikke fungerer. Åbenlyst ikke fungerer. Ja. Så der er lang vej nu, men ja, men det starter jo med sådan nogle Instagram lives her, så må vi se, hvor langt vi kommer. Ja, og jeg blev jo kaldt negativ hele tiden, for jeg fokuserer på det negative. Men så vil jeg vende den helt om og sige, at jeg er egentlig en kæmpe optimist på den måde, at altså, den eneste måde, vi kan få det bedre på, det er jo at adressere, hvad der virkelig er problemerne, og tale om det. Ja. Og der er jo ikke et eneste problem, som ikke har blivet løst med, at folk diskuterer at bruge sin fornuft, og derefter kommer videre. Så det er sådan... Det tror jeg er vejen frem, så det er, jeg er kæmpe optimist. Jeg tror, vi kan løse mange af de her problemer, vi bøvler med. Jeg tror faktisk, du er langt. Men det er jo godt, det kan jeg jo også blive inspireret af i øvrigt. Så jo, vi er optimistiske, men der er et stykke vej endnu. Ja, nu får vi også en virkelig sød melding her. Godt, der er nogen, der vågner op inden for lægeverden. Tak for jer. Så der er jo nogen også, der sætter pris på det i hvert fald, og det er også dejligt, synes jeg. Men lad os gå til det. Det første, vi har, det er jo sådan lidt at snakke om, altså, fortælle sådan helt grunden til er jo også, fordi jeg selv har brugt rigtig meget tid på at gå ind i det her med kostråd. Netop fordi jeg tror, at jeg selv har været en af de læger, som har tænkt, at når folk kommer ind til mig og helt åbenlyst har en masse sundhedsproblemer, for eksempel med vægtnedgang eller masse andre, altså nogle af de her kroniske sygdomme, den her brede vifte, som vi ofte ser, både hjertekarsygdom, diabetes type 2, begyndende demens og så videre, så har jeg, og de så siger, de gør det, de skal. Altså de spiser frugt og grønt, alt det de prøver virkelig at følge rådene, og de spiser fiberrigt og så videre.
så har nok jeg været inde i læge, der bare sådan rullet med øjnene og tænkt sådan, ja, sikkert, eller det har du nok ikke. Og så synes jeg ligesom den samme fortælling bare skete igen og igen og igen, særligt når jeg var i praksis oppe i Norge, hvor jeg sådan virkelig ser nogen, der prøver at følge de her råd. Og igen, som den arrogante læge, dengang så var jeg sådan, jeg var helt sikker på, at det var, de snød, og at de prøvede at sælge mig et eller andet, som bare ikke passede. Men så ser jeg jo lidt mere på folk sådan tæt på mit liv, som for eksempel min mor, som jeg ved ikke hører på lige nu, så jeg udleverer hende lidt, men altså som ud fra mit perspektiv spiser forkert. Helt åbenlyst problemer med sit helbred, som bare bliver værre og værre med alderen selvfølgelig. Super svært med vægt, altså sådan op og ned hele tiden, og du ved, ændrer en ny knækkebrugkur hver eneste sommer, og problemet er, når jeg så konfronterer hende med, at hun spiser forkert, så forstår hun ligesom ikke, hvad jeg mener, fordi hun spiser faktisk efter, hvad myndigheden anbefaler. Ja. Hun spiser jo rigtig meget, det er knækkebrød, spiser næsten ikke noget fedt, spiser i hvert fald ikke noget animalsk mad. Altså så det går i, knækbrød, fiber, kalorier og så videre. Og det er jo lidt det, altså sådan, så hun følger faktisk kostrådene. Det er det mit point. Altså hun følger dem faktisk. Ja. Og du ved, prøve at få de her 5 om dagen, nærmest tæller gulerødder, så hun kommer op på de der 5, altså så alligevel går den forkerte vej. Så sådan, jeg tror også bare, jeg sådan personligt bliver meget sådan investeret i, hvad er det, vi egentlig fortæller, og hvorfor virker det ikke, og er det så enkelt, som at folk ikke følger det, og det kan vi jo gå nærmere ind på, fordi der er rigtig meget data, der tyder på, at vi faktisk spiser mere fiber, vi spiser mere frugt og grønt, og vi gør mange af de her ting. Vi spiser også sindssygt meget mindre fedt, end vi bare gjorde for 50 år siden. Så er det mærkeligt, at alt det, vi skulle forebygge med det her råd, har eksploderet. Så det er jo sådan mit udgangspunkt, og der tænker jeg også, at vi kan begynde at allerede tale om, hvor kommer de her råd fra, hvornår starter de at komme ind i vores liv. Altså det er jo i virkeligheden en sindssygt god segue ind til en historieteam. Ikke helt, men i hvert fald et historieindslag. Jeg tror, at hvis man skal forstå, hvor vi er nu, og hvor vi er på vej hen, så er vi nødt til at vide, hvor vi kom fra. Ja. Og jeg tror, at det vil være rigtig vigtigt for mange at have en eller anden forståelse af, hvorfor i virkeligheden det er gået så galt, det er. Og man kan sige, at altså, i flere millioner år, der har man jo udviklet sig med en kost, som primært var baseret på naturlige, uforarbejdede fødevarer. Det er jo meget ukontroversielt i virkeligheden. Og så kan man sige, at gennem evolutionen, så har jæger-samlersamfundet over hele verden ligesom tilpasset sig fødevarer, der var tilgængelige i de miljøer, som de nu engang befandt sig i. Og de her miljøer, det er selvfølgelig stærke, sunde og fri fra alle moderne kroniske sygdomme, selvfølgelig. Så kan man sige, de fleste sygdomme, de begyndte faktisk at dukke op, efter vi begyndte at dyrke jorden, hvilket jo i øvrigt er en lille smule sjovt for cirka 10.000 år siden. Ja, altså det var bare sådan en lille anekdote, som, snikskryt, altså sådan, eller hvad, altså jeg har læst faktisk det første gang, man beskriver diabetes, det var efter jordbrugsrevolutionen, altså også i gamle Egypten. Det er første gang, man beskriver, at man smagte på tis, det smagte sødt, og man fik, altså mere eller mindre den første beskrivelse, der hedder metabolisk syndrom, vi kender i dag. Det kom altså af kornindtag, så det ud som dengang i hvert fald. Ja. Absolut. Og det var faktisk ikke, og i virkeligheden så synes jeg jo lige sådan også til det her vil jeg sige, jeg synes jo det er i virkeligheden meget sjovt at tænke på, at mennesker, altså vi er jo dyr, det håber jeg ikke, at der er nogen, der heller er i tvivl om. Mennesker er dyr. Vi er lige intelligente nok til, hvad der er godt for os. Vi er jo dyr i bund og grund. Og vi er det eneste dyr, der nogensinde har eksisteret i planetens 4,5 milliarder års evolution. Ja, der har behov for aceterer og kostråd og alt muligt andet for at spise. Nævn et andet dyr på planeten Jorden, for at kunne finde ud af, hvad vi skal spise. Det er jo i virkeligheden, det bør jo i virkeligheden fortælle os rigtig meget. Og det var i virkeligheden ikke før det 20. århundrede faktisk, eller før det 20. århundrede, der var der jo ingen centraliseret kostråd overhovedet. Og ernæringen, dem blev ligesom styret af kulturelle normer og behovet for at få tilstrækkelige næringsstoffer i øvrigt, fordi det i virkeligheden, som vi skal snakke om. Og det var først i 1900-tallet faktisk, at regeringer og videnskabelige institutioner osv., de begyndte at påvirke folkesundheden gennem kostanbefalinger. Så er det jo superhamrende,
vigtigt at forstå, at den første organiserede videnskabelige tilgang til kostråd, den blev præsenteret af en, der hed W. Atwater i 1902, og han betonede variation og proportionalitet og mådehold, men videnskaben på det tidspunkt, den var stadig et meget, meget tidligt stadie. Det vil sige, at man vidste ikke, hvad vitaminer og mineraler var, så det var primært fokuseret på protein, kulhydrater og fedt. Så skete der faktisk det, at så i 1920'erne, der begyndte udviklingen af de første fødevaregrupper, hvilket jo faktisk er interessant. Fordi i takt med, at viden om næringsstoffer den voksede, jamen så udviklede forskerne en kategorisering af de her fødevarer her i 5 hovedgrupper. Det var mælk og kød, det var kornprodukter, grøntsager og frugt, det var fedtstoffer og fedtholdige fødevarer, så var det sukker og sukker. Og de her grupper her, de var primært designet til at sikre ligesom tilstrækkelig næringsstofindtag. Men der var ingen restriktioner, vel at mærke. Ingen restriktioner på hverken fedt eller kolesterol på det her tidspunkt. Så fortsætter storytime. Nu håber jeg, at I alle sammen har en lille kop te her og et økologisk tæppe. I kan bruge her, fordi så kommer vi lige ind i nogle årstal her, som er ret essentielle for at forstå, hvor vi kommer fra. Fordi de første officielle anbefalinger, de kom i 1941. Ved den nationale ernæringskonference i 1941 blev det første Recommended Daily Allowances, det vil sige det her med, hvor meget vi gerne må indtage på daglig basis, introduceret. Og de fastsatte de anbefalede indtag af kalorier, det kan man så snakke om, og så 9 essentielle næringsstoffer baseret på den videnskab, man havde dengang. Så skete der det i 1943, der udgav USDA, The Basic 7 Food Guide, som ligesom også var designet til at sikre, at amerikanerne, fordi det vi lige skal huske, det er, at det meste af det, som vi ligesom har adapteret herover, det kommer fra Amerika. Og det var ligesom den her 7 food guide her, det var ligesom noget, der skulle få amerikanerne til at spise en afbalanceret kost under 2. verdenskrig i virkeligheden. Og som sagt, der var stadig ingen begrænsninger på fedt og kolesterol. Så kom 50'erne, og der skete nogle rigtig vigtige ting i 50'erne, som der er værd at lige hurtigt bide mærke i. Og nu skal du selvfølgelig bare stoppe mig, Christian, men jeg tror, det er vigtigt, at vi lige får det her med. Og det er, at enkelte forskere, de begyndte at spekulere i, om kosten kunne påvirke forekomsten af hjertesygdom. Og der er en af de mest indflydelsesrige forskere, der fandtes dengang. Det var en, der hed Ancel Keys, og ham kan man tale rigtig, rigtig meget om. Han udviklede sin tvillingehypotese med lipidhypotesen, diet heart hypotesen, altså en teori om, at mættet fedt og kolesterol i kosten var hovedårsagen til hjertesygdom. Kan jeg bare sige en ting for folk, der vil læse mere om det, for der har jeg læst lidt i dag om den her. Altså, den her bog, Big Fat Surprise, den beskriver det rigtig meget, altså hvad der skete der i 50'erne og 60'erne, og hvordan på en måde, altså næsten al den forskning, der skete der omkring, altså det du siger, diet heart, hypotesen, altså hvordan det formede egentlig alt vi gør i dag. Så hvis man vil ligesom dykke mere ind i det, så er det en rigtig god bog at starte. Den er virkelig velskrevet, og hun er altså pissedygtig, Nina. Jeg elsker hende. Ja. Også, hun er dygtig. Og man kan sige sådan, og det er jo kun meget, meget kort, det jeg siger her. Der kan man sige, at han udviklede jo så den her hypotese her, og det er vel at mærke en hypotese, som ikke var særlig videnskabeligt underbygget. Det var nogle det var noget epidemiologi, altså nogle observationelle studier, som man lavede, eller i virkeligheden et studie meget. Han lavede det her 7 country studies, som han lavede, som i virkeligheden ikke kun var 7 lande, men som drejede sig om mange flere lande, hvor han udvalgte, kan man sige, de lande, der passede den graf, der bekræftede ham i hans hypotese omkring, at mættet fedt og kolesterol var forårsaget hjertesygdom. Og Frankrig var for eksempel ikke med. Eller de lande i verden, der spiste mest mættet fedt og havde eller de laveste forekomster af hjertekarsygdom. Den passede ikke helt ind, så den røg ud. Lige præcis. Og det, der så skete, det var i 1961, der begyndte den amerikanske hjerteforening, på trods af, at der ikke var særlig meget evidens for det her overhovedet, der begyndte de for første gang at anbefale at reducere mættet fedt, udelukkende baseret på Ancel Keys epidemiologiske studier, hvilket selvfølgelig er super problematisk. Den anden ting, der så skete dengang, det var jo, at der var en valgkamp tilbage i 1972, som er ret essentiel, og det var valgkampen mellem Richard Nixon og George McGovern. Det behøver vi ikke gå så meget ind i. Richard Nixon, han vandt jo en jordskredssejr i virkeligheden, men stod så også over for en tabt krig i Vietnam og stigende fødevarepriser og utilfredse husmødre og en meget, meget frustreret landbrugssektor.
Og så er der flere årsager til, hvorfor det så skete. Men i virkeligheden, det et essentielt punkt i det her, det er, at forbrugerpriserne de steg meget, meget drastisk under Nixon. Så gjorde Nixon det, han udnævnte en, der hed Earl Butz, som landbrugsminister, med 2 hovedopgaver primært. Den ene, den var at øge den økonomiske velstand blandt amerikanske landmænd, og den anden, det var at sænke fødevarepriserne. Og så var det, man skulle finde ud af, hvordan delen løser man det her. Og hans løsning på begge problemer, det var at fremme majsproduktion i industriel skala, hvor landmænd altså modtog statslig tilskud for at dyrke majs på alt deres tilgængelige jord. Problemet var jo så, at al den her majs her, den skulle ligesom spises. Og udfordringen blev nu så at overbevise verden om, at korn og kornprodukter, de var sundere end naturlige fødevarer med et højt indhold af animalsk fedt og protein. Og det er jo et fødevare, som jo selvfølgelig vi mennesker havde spist igennem hele vores evolution. Og konsekvensen den blev, at billige, næringsfattige, energitætte planteafgrøder som majs og hvede og sojabønner osv., jamen de begyndte at erstatte de næringstætte animalske fødevarer. Det der jo så skete, det var, at McGovern han tabte jo. Men han fortsatte, og i virkeligheden, der gik hans politiske karriere rigtig meget ned ad bakke efter det. Men han var, han var stadigvæk, eller det der sådan set skete, det var, at efter den ydmygende sejr, der mistede McGovern støtten fra sin partiledelse. Og i 1976, det vil sige, der er vi altså et par år længere fremme, der kan man sige, der skete der det, at det eneste, han havde tilbage, det var formandskabet i senatets udvalg for ernæring. Det var truet af opløsning, og det blev indlemmet i et underudvalg inden for en anden sektor, som havde ernæring, under senatets landbrugsudvalg. Og landbrug går altså rigtig meget igen her. Og det resulterede så i en dramatisk reduktion i komiteens budgetter og personale og alle mulige forskellige ting. Så man kan sige, det som McGovern han gerne ville med den sidste del af hans politiske karriere, det var at gøre et eller andet, og det blev så i virkeligheden at foreslå ændringer i det amerikanske kostråd, det formål at undgå en epidemi af dræbersygdomme i virkeligheden. Men jeg tror, vi må gå lidt længere, altså sådan til sådan, hvad det betyder for danskerne, fordi det her er jo en spændende historie, der ikke det. Og nej, og den var og du har fuldstændig ret, Christian, og jeg skal også passe på, at jeg ikke går for meget. Pas på, for vi er allerede gået 20 minutter ind i tiden. Selvfølgelig. Det jeg bare lige vil sige, det var, fordi det er rigtig vigtigt at forstå, at, det er klart. at McGovern-komiteen og i øvrigt en vegetar, der hed Nick Modern, og nogle læger, som var under Keyes' vejledning, som jo det vil sige, det var blandingen af det Ancel Keys sagde, som var en hypotese, som ikke var bevist, og en blanding af en masse produktion, som i virkeligheden, og et landbrug, som i virkeligheden gerne vil sælge en masse produkter, der gjorde, at de der 6 kostråd, som kom dengang i 1977, de første kostråd, som jo bad os om at øge kulhydratindtaget, reducere fedtindtag, reducere mættet fedtindtag, kolesterolindtag, også reducere sukkerforbruget, man måtte gerne holde det helt op på 10%, og så reducere vores saltindtag. Så basically, så var det sådan set bare det sidste. Det var mere bare for at sige, at ham, Nick Modern der, og den komité identificerede de her 6 kostmål, der siden har formet den ernæringsdebat, som vi har i dag. Og det vil sige, de forbliver grundlaget for de kostråd, som traditionelle diætister og læger, vi er uddannet efter, uanset hvor vi er uddannet henne. Og det er et kæmpe problem. Det vil sige, der fulgte altså 50 år med en kostpyramide, der bad os spise 8-10 serveringer af korn og kornprodukter i løbet af en dag, som var 0,0 evidensbaseret. Og hvad skete der efterfølgende? Kommunen Jorden eksploderede i kronisk sygdom. Ja, det er jo ligesom der, hvor vi er i dag. Men det der også bare som vil sige, altså det var de første danske kostråd, de kom jo også i slutningen af 70'erne her i Danmark, så de var jo inspireret af, altså nærmest copy-paste. Udelukkende inspireret. Ja, og det skete i alle vestlige lande. Så det, at jeg havde en idé om, at det var sådan norske fagfolk, der du ved, udarbejdet, kigget på nordmænd, eller i hvert fald, når jeg boede i Norge engang, ikke? Og ligesom, men de her er stærkt inspireret af USA. Det er i hvert fald super vigtigt at få det med sig. Og så er det også lidt det der med, at folk tænker, at de her råd er evidensbaseret. Og når jeg hører evidensbaseret, så tænker jeg, at evidensen kom først. Og så rådene. Og en PhD-afhandling fra Cambridge, fra Zoe Hartcombe, som du kender godt, jeg ved ikke, om andre kender hende, super dygtig.
hun fandt jo ud af, at den evidensen, altså de kliniske studier, som var der dengang, når de her råd blev rullet ud i starten eller slutningen af 70'erne, om at spise mindre fedt. For det er jo det, det er hjørnestenen på kostråden, kan man sige. Du skal begrænse nu, og hvis du begrænser fedt, som er ligesom 1 af 2 energikilder, eller 1 af 2 makronæringsstoffer, der giver energi til vores krop, så øger du selvfølgelig andelen af kulhydrat. Og for det første var alle studier gjort på syge mænd. Ikke nogen børn, ikke nogen kvinder, ikke nogen kvinder i fertil alder, ikke nogen gravide. Og det der sådan gør mig sådan lidt, at mit blod begynder at boble lidt, det er jo lidt det der med, at de blev, altså, hvad skal jeg sige, overført til dem også. Så selvom, det var heller ikke nogen evidens for den gruppe, altså de syge mænd der, der var ikke nogen evidens for, at hvis de spiste fedtfrit, så gik det her ned hos dem. Det var det ikke. Men det var, men det der, det jeg synes sådan, det der i hvert fald har provokeret mig, eller engageret mig, eller kald det hvad du vil, det er jo, at de her blev implementeret hos børn. Og der synes jeg også sådan, der kan vi også, jeg synes, det kan vi så gå så meget mere i historietimer, men der synes jeg også, det er meget interessant at se på den modstand, de her råd fik, blandt andet fra Amerikansk Pædiatrisk Forening, hvor de i 80'erne, 90'erne virkelig stod op på de her møder, og sagde, at det her vil gøre, at børn ikke får de næringsstoffer, de skal. Ja. For det problem, og der er jo sådan lidt kernen til, hvad er problemet med de her råd? Og det skal vi komme tilbage til, men det største problem, som jeg ser det, er jo, at hvis du er bange for fedt, eller mættet fedt, så gør det jo, at du automatisk vil udelukke de mest næringsrige fødevarer, der findes. Så det er jo bagsiden. Og når du der ser på evidensen, at den ikke er der, for det første, og at det udelukkende er på epidemiologiske studier, så forstår jeg ikke, at man ikke har testet det mere. Og så finder man ud af, at det er testet. Det er klinisk testet. Og hver gang du klinisk tester det, så får du bekræftet, at den hypotesen ikke passer. Så det er jo det, jeg synes, der er mærkeligt. Og du ved, gør, at jeg også sådan, synes, det her er vigtigt at tale om. Men hvis vi spoler lidt videre til så interessekonflikter, nu har du været inde på nogle af det, men altså... Der er jo interessekonflikter alle steder. Det er jo vitterligt, og man kan igen, lidt ligesom dem, jeg har gjort nu her, sådan ret sådan årstalsmæssigt, så kan man videre, det var jo til 1977, det var første gang, at de her kostråd, de kom ud. Men fortsætter man så stille og roligt, jamen så finder man jo ud af, hvor meget, jamen jo alt fra Kellogg's til Coca-Cola, til Nestlé, til General Mills, til alle mulige kæmpe industrier bliver blandet ind i alle de her ting her, mange gange også for at undertrykke faren ved sukker. Det ved vi, Coca-Cola har betalt for en del studier, der er ligesom promoveret, at motion var vejen frem, fordi det handlede jo om kalorier det hele. Det handlede om at bevæge os mindre, og så skulle vi spise. Og det, jeg får næsten sur opstød, hver gang jeg siger det, men alt i moderation, og alt med måde. Så gør jeg lige sådan her. Fordi det er jo noget bullshit. Og desværre, og så kan man sige, så kom den farmakologiske industri jo også ind over, fordi så blev det lige pludselig, at der var nogle biomarkører, som pludselig blev superhamrende vigtige, som blandt andet kolesterol, som vi også snakket om før. Da der så var en pille for det, så var det pludselig rigtigt, og så var der lige pludselig mange betalte studier igen for at bekræfte, hvad kan man sige, den hypotese, som faktisk eller forsøger at bekræfte den hypotese. Alexander, der er rigtig mange, der har brugt sig over din dækning der. Du er meget utydelig. Ja. Bare så du ved det, der er flere, der skriver, at din videokvalitet er dårlig. Jamen, det er jo fordi, det er på min telefon. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Den virkede ikke på computeren. Kan folk ikke høre, hvad jeg siger? Jamen, det kan bare se dig utydeligt, men så får de høre din stemme i stedet for. Videokvaliteten, den må så være, som den er. Jeg kan prøve at slå wifi fra på min computer. Så må jeg lige se, om det så bliver bedre. Nå, men det er fint nok. Det håber jeg. Nå, men anyway, jeg håber i hvert fald, I kan høre, hvad jeg siger. Lyden er fin, siger de, så det er... Okay. Jeg er virkelig ked af billedet. Jeg ved ikke lige det på min telefon. Men det er, som det er. Men jeg er heller ikke... Men så der kom lige pludselig en kæmpe farmakologisk industri også ind over, der igen havde et
mål, det var selvfølgelig at sælge en masse medicin. Og det vil sige, at den her mølle her, som startede med Ansel Keys, den fortsatte, fordi nu var der lige pludselig medicin mod alt det her. Og så er vi jo endt der, hvor vi er i dag, hvor der er, hvor vi stadigvæk ikke er kommet væk fra noget, som der egentlig engang var kun en hypotese. Ja, men hvis vi så spoler lidt frem, fordi dengang, så kan vi kan godt dokumentere rigtig mange af de konfliktinteresser, der var dengang. Men det der er sådan interessant, det er, at vi stadig kan dokumentere den ret godt. Og en ting er jo den helt åbenlyse konfliktinteresse, som de er, altså, når jeg siger, det er en konfliktinteresse med at for eksempel fremme en vis klimapolitik, så er det jo sådan, det er jo nu, de siger helt up front. Altså det er det jo helt åbne om. Det står i kostrådene, at de er sundhedsmyndighederne kommer ud med råd, hvor der tager hensyn til klima og sundhed. Så det vil jo sige, at hvis du er en, der gerne vil kun have sundhedsråd, så må du finde et andet sted. Fordi de har simpelthen en anden interesse sammen med din sundhed i det råd. Og det er jo nu sådan helt, altså hvad jeg siger sådan, altså metaproblematisk med det. Altså det er sådan helt medicinsk etiske ved det, sådan at når jeg går til en læge og skal have hjælp, uanset hvad det er, så tag mig til, at hvordan kan jeg spise bedst muligt for at reducere risikoen for alt det, min familie fejler. Så vil jeg jo, det skal være med udgangspunkt i min krop, og hvad der er bedst for min krop. Og når jeg har klienter, og især når jeg hjælper dem i forhold til fertilitet og så videre, så tager jeg udgangspunkt i, ud fra hvad jeg ved af alle kliniske studier, og hvordan kroppen fungerer, altså basale fysiologiske principper, hvordan kan jeg understøtte de processer bedst muligt. Og hvis jeg så skal begynde at tænke klima ind i det, så synes jeg i hvert fald, nummer 1, de skal have dig at vide, at du skal vide nu, at de råd, jeg giver dig, det er ikke udelukkende på, hvad din krop har brug for, det er også på baggrund af nogle andre interesser, nemlig hvad nogle politikere mener er bedst for CO2 og det ene og det andet. Ja, og så skal vi lige være meget, meget skarpe på, at det er det der er noget, nogle politikere, der mener. Ja, der er også mange klimaforskere, der er jo inde i det der. Vi kan godt bruge den næste halve time på, og hvor forkert det er, og hvor i virkeligheden, altså, hvis du skal være CO2-neutral, skulle jeg til at sige, hvis du skal gøre noget godt for klimaet, hold dig rask. Fordi det er meget bekosteligt at være øvrigt. Så kan vi snakke ind i, hvordan selvfølgelig vi driver vores landbrug, og vi kan snakke ind i alle mulige forskellige ting. Folk tror, at kød er farligt, og at det er med til at alle mulige forskellige ting at sige. Jeg ved ikke, om det er the scope er i dag. Men hvad vil jeg sige, pointen er, at hvis man følger kostrådene, så er det jo også andre interesser, der er bag de råd, og som går langt ud af vores sundhed. For eksempel klima. Og så kan du også diskutere sådan, hvor klimavenlig er det. Og der kan du jo ligesom punktere så mange af de, modstridende budskab. For eksempel, at hvis det var klima, det gik op i, så nummer 1, så kunne man jo sige, køb mest muligt dansk. Ja, lokal sæson dansk, og jeg var faktisk i en debat med en fra DTU, en professor fra DTU, der er lige at skrive en bog. Altså, jeg er så dårlig på navn, men folk har slået op, hvor de skriver bare klimabog 2024, så tror jeg det kommer op. Men han var jo helt sådan, vi var jo enige om, det eneste vi var enige om omtrent, og det var ikke mange ting, men det eneste vi var enige om, det var jo, at al forarbejdning, som sker i industrien, er en ressourcekrævende proces. Så alt det, du kan skære væk, så burde det være klimaråd, for det er jo det der, sundhedskostråd, klimaråd, kald det hvad du vil. Men så er det jo altså sådan, spis mest muligt råvarer, spis mest muligt lokalt, spis mest muligt sæson, og spis det, der indeholder næringsstoffer. Yeah. Altså hvis der er kommet ind fra månen i dag, og vi har sagt sådan, hey, vi er i en klimakrise og sundhedskrise. Og vi er det, der hedder double burden of malnutrition. Altså vi er overvægtige, men vi mangler næringsstoffer. Hvordan løser vi de ting? Så vil det jo være, okay, skal jeg ikke alt junke? Det tager jo ressourcer. Og spise kun det, der er nødvendigt. Så hvordan spiser vi mindst mulige mængder mad, der ikke gør os syge? Og hvordan på en måde spiser vi mindst muligt junk. Så det burde jo egentlig være sådan, det burde jo, hvis man gik op i klima i de råd, så burde det være rådet. Men det er jo, og det er jo i virkeligheden, Christian, det er jo hypersimpelt. Ja, det er hypersimpelt. Ja, det er det jo. Simpelt. Der er mange, der prøver at komplicere det helt vildt, så alle er meget forvirrede omkring alle de her ting her, men det er i virkeligheden hypersimpelt. Ja.
Og det er jo ligesom det der, og det er jo ligesom hele den idé, jeg synes, der er helt vildt mærkeligt, det er, at man også med at man ikke engang kan spise mest muligt råvarer. Nej. Og uanset om det handler om plantebaserede råvarer eller animalske råvarer, så burde ligesom det ikke være nogen uenighed om. Hvis man tænker på både sundhed og klima. Nej, helt sikkert. Så det er jo sådan en helt åbenlyse interessekonflikten, at det bliver ligesom lidt klima på visse præmisser. Og at du ligesom, at jeg lagde et indlæg op i efterår, hvor jeg viste, at i min lokale netto, så kunne jeg spise, altså jeg kunne købe 8 forskellige typer æbler, hvor ingen af dem var danske. Men for fuck's sake, ja. Så det er jo sådan, hvis du siger, at vi skal spise mere frugt og grønt, på baggrund af klima, så kan du i hvert fald som i det mindste tilrettelægge for, at danske producenter kan komme ind i. Jamen selvfølgelig. Og igen, altså oplagt køb danske ting. Vi kan snakke om, hvad skal vi i virkeligheden spise, og hvad er optimal sundhed, og alle de her ting her. Men uanset hvad, nøjagtigt som du siger, Kristin, det, som din lokale købmand eller gårdbutik i den sæson, vi nu engang er i, tilbyder. Det er ikke meningen, at vi skal spise jordbær året rundt. Det er ikke meningen, at vi skal spise æbler året rundt. Det er ikke meningen, at vi skal gøre alle de her ting her. Vi er slet ikke designet til at spise på den måde. Det er derfor, vi bliver hundehamrende syge. Og så selvfølgelig også andre årsager. Men det er det her med at spise på en måde, som vores biologi bare ikke er designet til. Det er sådan, det er essensen af det for mig. Så igen, køb dansk, og det er også, fordi jeg kan se, der er flere, der skriver nede i det her med, hvad anbefaler vi så? Men uanset om man så... Jo, men det kommer vi til sidst her. Der har vi bud på badekostråd, så kan man få Evensens kostråd og Umels kostråd helt til sidst. Selvfølgelig, det er bare for at sige, altså under hvad end vi anbefaler, køb lokalt, køb i sæson, køb regenerativt økologisk. Og det er jo uanset, hvad vi så anbefaler. Ja, og det er svært, vil jeg bare sige. Desværre. Eller svært. Det gør det svært. Men det er jo det, som er så vigtigt. Altså sådan at sige, hvis det var politikere, der gik op i de her ting, så ville jo tilrettelægge for systemer, som gjorde det her muligt på en bedre måde. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Men jeg vil så bare lige sige, at vi styrer altså rigtig meget som forbrugere. Ja. Altså, det er... Ja, det siger jeg. Men så hvis jeg går i netto, som jeg ikke gør, hvis ikke jeg må, eller du ved, skal have noget, for det er jo, altså, og der kan vi snakke igen, altså, det der ser alt det, butikken er fyldt med. Ja. Altså, du kan tage 80% væk fra butikken, og sådan, og så er de ude efter det danske kød. Altså, det giver ingen mening. Men lad os gå videre til det der, altså, interessekonfliktpunktet, fordi, og så er det vigtigt at se, at du kan, altså, det var for nylig et studie fra The Lancet, som viste, at 65% af alle de, der var med til de kostrådene, der var i Storbritannien, de havde sådan stærke bånd til madindustrien. Og i USA er det 95%, så det kan du ligesom dokumentere. Det der er sjovt, er jo sådan, at de samme råd gives jo her. Så selvom man ikke kan dokumentere, at det er nogen her, der har, altså de i den der komité, at de har, hvad skal jeg sige, nogle interesser i fødevareindustrien, så er det mærkeligt, at de ender op med de samme råd, kan man sige. Ja. Måske en tilfældighed, hvem ved, det tror jeg ikke. Men det er i hvert fald mærkeligt, at de er så uselvstændige rådene. Altså sådan. Fuldstændig. Men så er det jo lidt til sådan, hvad er problemet? Er det sikkert mange tænker. Hvad er egentlig galt med de her råd? Og som jeg ser det, så er det sådan, den bryder med altså det helt grundlæggende, vi ved er godt for os. Og nummer 1 er jo det, at sådan, altså jeg har 2 meget enkle principper omkring kost, som jeg egentlig bare synes, altså, jeg er sådan enkelt simpelt, at det burde være at spise som dine forfædre. Det burde være egentlig bare det eneste kostråd, man har brug for. Men sagt på en anden måde, spis altså sådan hel mad, de fleste er enige om det. Altså de fleste er enige om, at altså fiskebaden fish nuggets, kartoffelbaden pomfrit, altså ja, du ved, vandabaden Coca-Cola og så videre. Så det er sådan, de fleste er enige om det, også fra et klimaperspektiv. Det andre er jo, hvorfor spiser vi? Jo, vi spiser for at få dækket vores indhold af, eller vores behov for, mener jeg, af essentielle næringsstoffer. Ja. Så uden vitamin A, så får man problemer med syne, uden vitamin D får man problemer med sine knogler. Og så er det jo selvfølgelig sådan,
det er ikke bare, at du får en sygdom, men indimellem på en måde mangler over lang tid, så vil man også udvikle symptomer. Ikke? Så det er jo derfor, vi spiser. Så hvilken hel mad indeholder de her vitaminer og mineraler, som kroppen trænger? Og så kan vi også snakke selvfølgelig om i biotilgængelig form, altså det vil sige den form, folk kan optage og drage nytte af. Ja. Så ender du jo op med udelukkende animalske fødevarer. Ja. Du ender op med æggeblomme, lever, rødt kød og fedfisk. Ja. Så det er jo sådan det grundlæggende, synes jeg, der er ikke forkert, at du siger ikke nogen råvarer, og du promoverer indholder, altså de næringsstoffer, kroppen trænger. Ja. Ja. Så det var meget kort, men jeg ved ikke, du har sikkert masse mere, som er der jo, ja. Og så selvfølgelig så fylder du så rådene op med, det kan du måske snakke lidt mere om, altså sådan, vi har 3 store grupper af næringsstoffer, der er makro, der er stor, kulhydrater, fedt og protein, og der er kun én gruppe af de 3 grupper, der er nummer 1, der har en sygdom opkaldt efter sig, diabetes, fordi du har simpelthen for meget af glukose, som er i virkeligheden den gruppe af makronæringsstoffer i blodet. Og så er det kun én, som er unødvendig, som også er den samme kulhydrater. Og der kan man undre sig, hvorfor man bliver ved med at sige, at det er det, vi skal spise mest af. Ja, men absolut. Og det, altså kulhydrater er det eneste makronæringsstof, som er non-essentielt. Præcis. Non-essentielt. Og alle, der siger andet, det er noget bullshit. Ja? Det betyder ikke, at det ikke godt kan være en del af noget, som kan fungere. Men det er non-essential. Så det vil sige, at protein har vi et stærkt behov for, og vi har et stærkt behov for fedt. Så er der selvfølgelig vitaminerne og mineralerne nede. For mig i forhold til, jeg elsker jo din gang til det her, i forhold til, at man skal holde det simpelt. Jeg har et par andre ting, som jeg siger, men uanset hvilken måde du vælger at spise på, uanset hvilken lejr du er i, så er der 3 andre ting, sådan, og der er lidt flere, men nu tager jeg bare 3 af dem, som jeg plejer at sige. Hvis ikke du opfylder alle 3, så har du et problem. Og den ene, det er stabile, lave blodsukkerniveauer. Og det vil sige, så kan du nok, og der må jeg sige, at så er der nok så mange, der kan sige sunde kulhydrater, og det ene, det andet og det tredje, og grove fibre og alle mulige forskellige ting. Men hvis det gør, at du har at dine CGM-målinger, altså dine blodsukkermålinger, ligner en seismograf under et jordskælv, så spiser du ikke på nogen måde optimalt. Den anden ting, det er stabile lave insulinniveauer, og den sidste ting, det er lave inflammationsniveauer. De ting, så er der også et par andre for os, men det er mere for at sige, du skal spise lokalt, ja, du skal spise i sæson, du skal spise nøjagtigt, næringstæt og de her ting, som du siger, men stadigvæk, selvom at man gør det, så kan man stadig faktisk godt proppe nogle fødevarer ind, som gør, at de her 3 basale ting, de ikke bliver opfyldt. Forstår du, hvad jeg mener? Så for mig er det lige så vigtigt at sige, jamen fint nok, at du gør alle de der ting der, men igen, hvis du så spiser 6 serveringer kartofler dagligt, så lige pludselig så kommer du ud et sted, hvor jeg ved selvfølgelig godt, det er et kulhydrat, men så er der nogen, der kan kalde det resistent stivelse, og der er nogen, der kan kalde det alle mulige andre ting, men du vil komme ud i noget, hvor du ikke opfylder de her helt basale ting. Fordi igen, vi ved, insulinresistens, hyperinsulinemi, glukose, der svinger op og ned, hvad er det? Det er grobunden for mere eller mindre sygdom i et hvert organsystem. Så det er sådan bare sådan en ting, som jeg plejer også at lige tilføje. Ja, men det var bare et spørgsmål, lagt mig op her. Er det så dårligt med hjemmelavet sodavejsbrød? Og det vil jeg bare sådan sådan en lille kommentar til, så når jeg siger, at man når jeg siger de ting, jeg siger i forhold til altså de 2 principper, jeg følger med at bygge en kost, altså sådan hel mad, og hvilken hel mad indeholder essentielle næringsstoffer, så er det jo ikke fordi, at man udelukkende skal spise det. Nej. På den måde, altså, at jeg er jo ikke en af dem, som tror, at man ikke kan, supplere med frugt og grønt. Jeg elsker grøntsager, så jeg elsker frugt, jeg elsker bær, og jeg elsker sodavejsbrød. Men det var for at sige, at jeg tror, at vi må ligesom bruge lidt. Altså, det er jo ikke fordi, når jeg spiser en bolle med ost, smør og ost, som smager helt fantastisk, det er ikke fordi, jeg tror, at det indeholder noget essentielt. Eller sådan. Det er ikke fordi, jeg tror, at jeg gør det godt for mit helbred. Det er pleasure. Jamen, det skal der så have plads til. Jamen, for nogen. Og det er lige på det var også lige det, jeg skulle til at sige, Christian. Det var hovedet på sømmet. Det er jo det her med, at det bliver følelser. Fordi hvorfor spiser vi? De fleste mennesker, de spiser i dag på følelser. Det er fordi, det er rart. Det er fordi, vi lige skal proppe et eller andet i munden. Vi skal ud og spise og hygge os og alle de her ting her.
Det har intet med næring og at ernære den her biologiske maskine at gøre. Betyder det, at de ikke skal gøre det? Nej, overhovedet ikke. Men vi skal skelne de to ting. Vi skille de to ting fra. Og så i øvrigt, så kommer det altså også meget an på, hvor kommer man fra. Er du et sted, hvor du er insulinresistent, prædiabetes, du har inflammatorisk tarmsygdom, du har alle mulige forskellige ting, så vil det formentlig nok være en rigtig god idé. Jeg har lige haft en klient, hvor det, der skulle til, for at hun skulle tabe sig, det var at skære surdejsbrød fra. Fordi det var noget selvfølgelig det, der gjorde, at hendes blodsukker og hendes insulinniveauer var for høje. Så lige så snart det blev skåret væk, bum, så røg der noget. Så, men det kommer lidt an på, hvor man er hen. Er man et optimalt sted, hvor ens krop fungerer, man er meget aktiv, man sover godt, alle de her ting her, så kan man rigtig mange ting, for så har man en masse ressourcer. Men der, hvor 80% af den danske befolkning den er, så skal man i hvert fald passe på med, hvad det er, man gør. Indtil at man er et bedre sted. Ja, og så er det også bare vigtigt at få frem, at det er, altså jeg synes jo uanset hvilket helbred man har, altså til og med børn, som er ekstremt metabolisk raske, i hvert fald flere af dem i nogle år, i hvert fald ikke så meget længere, men altså min datter, hun vågner jo i Katuse hver morgen, hun er meget heldig, og du ved, og hun kan jo også jonglere, hvor altså, hun kan gå flere timer, hvis hun er optaget med noget, uden altså, for hendes maskineri fungerer bare. Ja. Altså sådan, ikke ødelagt. En gang hun står op, hun er super frisk, altså sådan hendes mitokondrier er bare de fire, bare, altså hun er bare rask. Og det som er vigtigt også, det er sådan, selvom hun er det, så mener jeg jo ikke, man skal bygge en kost, altså bygge et måltid, hvis man bare tager det helt konkret, op med kulhydrater som en basic, altså, og der tror jeg mere på, du ved, så som man gør, hvis man ser til middelshavskost, som flere gør, så er det jo sådan, typisk du har nogle kød, som udgangspunkt, ja. Altså nogle fisk, hvad ved jeg, noget svinekød, og så bygger du op rundt med en salat, måske noget ost, nogle fedtstof, olivenolie, ja. Og så har du noget brød ved siden af. Og det samme gør det i Frankrig, så en god omelet med smør, ost og jeg ved ikke hvad, og så nogle brød ved siden af. Så jeg tror sådan, problemet lidt, det vi gør i, og det er meget farligt at snakke om brød i Norge i hvert fald, for det er ligesom blevet norsk nationalret, der er sådan butikgrov brød, som man nærmest spiser til morgenmad, frokost, og til og med om eftermiddagen. Så det er sådan udgangspunktet for måltidet er en næringsfattig makronæringsgruppe. Og det er jo klart, det er en dårlig idé. Og du ser også på verdensplan nu, at 70% af alt det, man indtager, er kulhydrater. Og som du siger, det er også en rigtig dårlig idé, når vi aldrig har været, altså vi er også mere fysisk altså inaktive. Men jeg tror, selvom man er fysisk aktiv, så tror jeg også, man får simpelthen ikke de næringsstoffer, man skal have med at spise på den måde. Og det gør man ikke. En lille ting, og igen, det er jo ikke the scope of today, fordi det bliver meget biokemisk og meget nørdet meget hurtigt. Men det jeg bare vil sige stadigvæk, og det er jo ikke fordi, at Omel's way is the right way overhovedet, fordi jeg synes jo, alt det som du siger, Christian, det er jeg fuldstændig enig i. Det der bare stadigvæk er, det er lidt sjovt, når man kigger ud i naturen, at enten så kommer fedt sammen med protein, eller så kommer kulhydrat sammen med protein. Fedt og kulhydrat eksisterer ikke sammen i naturen, og vi har aldrig spist fedt og kulhydrat samtidig. Det der sker, det er, at der sker en Randle cycle aktivering, og det er der, hvor det bliver meget nørdet. Der sker noget biokemisk og noget fysiologisk i kroppen, når vi indtager de to forskellige makronæringsstoffer, som vi igen evolutionært aldrig har spist sammen. Det vil sige, det er jo netop smøret på brødet. Det er high fat, high carb. Det er basically det, brød med smør er. Så kan man nok så meget lide det, man kan nok så meget alt muligt og sige, at men high carb, high fat, det fucker med vores hormoner. Fordi at du sender forskellige signaler, basically, til din krop. Og det kan man så begynde at snakke om. Betyder det så, at man bliver syg, eller man gør det engang? Nej, ikke nødvendigvis. Det er mere bare stadig for at sige, at det er et interessant perspektiv, det her med, at der er ikke rigtig så mange andre dyr på planeten Jorden, der spiser. Enten så spiser de planter, som er protein og kulhydrat, og ellers så spiser de dyr, som er det ene, eller som er fedt og protein. Ikke? Men vi mennesker, vi er jo omnivore, det ved jeg. Men det her med, at vi er meget keen på, at vi skal have alle 3 makronæringsstoffer samtidig, det kan altså godt for nogen være et problem. Ja, det kan det helt åbenlyst, men nu kommer der også nogle problem. Nej, nu kommer der også problem. Der kommer også et godt spørgsmål omkring altså protein. Fordi det er jo min favorit makronæringsstofsgruppe. Og bare for sådan og altså det første, der er forkert på den måde, jeg mener, altså både kostrådene generelt
ofte fagfolk generelt kigger på protein, så tænker de, altså vi trænger protein, så kigger de på en label på, hvad ved jeg, på et produkt, hvor vi gram protein indeholder det her. Altså kroppen trænger ikke protein, kroppen trænger 9 aminosyre. Så det er sådan, det er bare for at sige, det er så vigtigt, at man forstår, hvad en aminosyre er, hvad det bruges til, og at rigtig mange protein eller aminosyre har en eller anden form for threshold til at aktivere det, de skal. For eksempel muskelproteinsyntese. Ja, det er jo leucin, så det vil, der er den helt store der, ikke? Og jeg tror, de fleste ved engang, hvad leucin det er, og hvor meget der findes i. Og det er jo selvfølgelig også fint nok, men det er mere for at sige, at du er fuldstændig ret, det er de essentielle aminosyre. Ja, og hvis man så er doven og ikke gider sætte sig ind i det, så vil man altid bare køre ret tryg, vej med at vælge animalsk protein, for det er altid komplette aminokilder. På den måde, at aminosyrene er i den sammensætning, som ofte aktiverer mange af de her ting. Og det er sådan lidt som jeg siger, det er som at bygge et IKEA-skab. Så hvis du giver dine børn rigtig mange protein fra, altså som ikke er essentielle. For eksempel hvis du giver, hvad ved jeg, cornflakes med havremælk til morgenmad, som indeholder ikke, jamen det er det folk, der gør, som ikke indeholder, eller en bolle med Nutella, eller hvad nu det skulle være. Som i virkeligheden kan det godt være, at de her boller er sådan lidt fuldkorn, og det står et eller andet 12% protein. Men så er det bare nummer 1 vigtigt at vide, at det er, jeg tror du skal gange med 0,7, 0,6, altså det er mindre biotilgængeligt. Ja. Og hvis ikke det er de rigtige aminosyre, så er det lige meget, fordi du vil ikke hjælpe dit barn med de opbygningsprocesser. Nej. Og et barn består i virkeligheden bare protein og fedt. Altså det er jo som vores hjerne, vores skelet. Jamen det er du også, Kristin. Vi skal bare lige sige, og jeg tror altså, vi gør også selv en bjørnetjeneste ved at differentiere børn fra voksne. Altså, hvilken anden art på jordkloden spiser børnene anderledes? Altså en babyko eller en voksen ko, en babyløve eller en voksen. Altså der er ikke forskellige guidelines for børn og for voksne. Det er bare endnu mere essentielt for børn at få fedt og protein i rigelige mængder, fordi de er i voksalderen, de er i rivende udvikling. Det vil sige, de skal ikke have alt det der andet bullshit. Det skal voksne i virkeligheden heller ikke, men mange af os er færdige med at vokse. Det vil sige, at vi kan måske lidt bedre tåle ikke at nå vores leucin-max dagligt og alle de her ting her, men det kan børn bare ikke på samme måde. Nej, og det er jo også sådan et problem med rødene generelt, er jo, at de er fra 2 år til 70 år. Ja. og det er det er bare simpelthen ikke muligt at få de næringsstoffer, man skal med det, de anbefaler. Og jeg har jo lavet en masse beregninger på det, også ud fra tal fra WHO, altså NIH. Og hvis du for eksempel ser på hvad, der kommer et ret konkret eksempel her, som jeg fandt, for folk skal være lidt med. Altså det står her, der har plantebaseret råd til børn, eller til 2 år. Så står det, grøntsager i forskellige farver indeholder forskellige vitaminer og mineraler. De røde orange grøntsager indeholder blandt andet beta-karoten, vitamin A, mens de mørkegrønne grøntsager indeholder calcium, folat og jern. Og allerede der, hvis det er udgangspunktet for rådene, så ved man jo, at de ikke har forstået basale næringsprincipper. For eksempel det med biotilgængelighed. Fordi hvis man så ser, hvad et barn trænger på 2 år, de trænger 7 mg jern. Og for at få det, og jeg har været til forældremøder, hvor jeg diskuterer det her, fordi de nu i Københavns Kommune ikke længere serverer rødt kød. Altså den bedste kilde til jern, som er ikke vigtig for normal hjerneudvikling, men nødvendig for normal hjerneudvikling. Og det var jo sådan, blev taget imod med stående applaus, og det var ligesom helt i tråd med Claus Meyers nye bog, og jeg ved ikke hvad. Og problemet med det var jo sådan, så spørger jeg bare sådan, jeg ved, at de ikke har noget svar til det, men jeg spørger sådan, hvor skal de få deres jern fra? Og der var det jo en mor, der mente, at det kunne man jo få fra havregryn. Og pædagogerne mente jo også, at det var spinat, var rig på hjerner. Jeg tror, de har set for meget den der Skipper-film. Ja. At vi bare sådan har blevet sådan, fordi hvis du så ser på, hvis det går tilbage til de her 7 mg, som de skal have, så kan du få det i lidt over 100 gram oksekød, som jeg vil sige er ikke en kæmpe realistisk mængde at få ind i min 2-årige datter, men det er måske nu, man kunne prøve sammen med måske lidt lever eller et eller andet, eller sammen med noget lever på steg. Men hvis du deler det op i løbet af dagen, så var det måske muligt. Mm-hmm. Og det du skal have af spinat, det er 7,2 kilo. Mm-hmm. Og det er den forkerte form. Det er non-hemjern. Ja, en non-hemjern
og spinat har en masse oxalsyre i sig, som binder jern, det vil sige, du optager ikke lortet. Nej. Det er jo også en anden essentiel ting. Prøv at høre her, venner, det handler ikke om, hvad der er af næring i et produkt. Det handler ikke om, hvad der er næring. Det gør det også, men det handler ikke om det. Det handler om, hvad din krop optager af den næring. Og hvis de her næringsstoffer er i de forkerte former, eller der findes antinæringsstoffer i det her, som vi indtager, som binder, for eksempel at oxalsyre binder calcium og jern i spinat, jamen så optager du det ikke, så kommer det ud den anden ende, og så er det jo fuldstændig ligegyldigt. Så igen, biotilgængelighed er super, du har nævnt det så mange gange, Christian, jeg vil bare sige det igen, superhamrende vigtigt, og jeg tror bare igen tilbage til, uden at overkompensere det, fordi der var altså en gang for mange tusind år siden, hvor vi havde aldrig overlevet som art, hvis ikke at vi kan man sige, spiste intuitivt, og i virkeligheden spiste få ting, men ting, der indeholdt de ting, som vi skulle bruge. Og hvad var det? Det var animalske fødevarer. Og så selvfølgelig lidt rødder og lidt ting, der er en gang imellem, at vi lige kunne få fat i og frugte i sæson. Ja. Men det er jo det, jeg synes, det er sådan, og det, igen, det er svært, det er en svær kamp at tage også, fordi altså jeg tænker jo mest på kvinder og børn. Jeg tænker et samfund, der ikke tager vare på kvinder og børn, altså no offense, men også unge mænd og kvinder, hvad skal jeg sige, mennesker i fertil alder og børn. Det er jo det mest værdifulde et samfund har. Og hvis du ser historisk på det, så er det jo ikke en civilisation, der ikke har prioriteret den gruppe. Og altid prioriteret at give det mest næringstætte, der findes til den gruppe. For det er simpelthen sådan, at du bygger en bedst mulig, robust, eller hvad skal jeg sige, sund og rask befolkning. Ja. Og at vi ligesom er villige til at gå på kompromis med det. Ud fra det, vi ved om biotilgængelighed. Ud fra det, vi ved om, hvad kroppen skal have, hjernen skal have, for at udvikle sig normalt. Så det er sådan historisk unikt. Ja. Og bede gravide for eksempel begrænse de her ting. Og bede børn begrænse de her ting. Og de har simpelthen ikke nogen kliniske studier på det. Og hvis du så kigger på de kliniske studier, der findes, og der er også der, jeg tænker, det der, hvor evidensbaseret er de her råd, fordi de tager jo alle mulige epidemiologi med, som ikke beskæftiger sig med det, altså ud fra hvad jeg kunne finde, blandt rigtig mange makronæringsstoffer, var det jo ikke lavet nogle epidemiologiske beregninger på for eksempel, hvad gravide trænger, eller børn trænger. Så de har ligesom taget en meget gennemsnitsbefolkning, ofte mænd, og så har de lavet nogle sådan gennemsnitsberegninger, og så har de ligesom taget det over på alle. Ja. Men problemet med det er jo, at du vil få, så du vil ret for mange i min, også i min, aldersgruppe, der ikke får de næringsstoffer, de skal have. Og resultatet af det er jo en epidemi af infertilitet, som du ser. Og det er jo sådan der, jeg synes, det er sådan hjerteskærende, når jeg får beskeder, der er den samme historie igen og igen og igen. De spiser magert, de spiser fuldkorn, de spiser frugt og grønt, til det nærmest, fordi de tror, vitaminer ligger i de her fødevarer. Og det gør det ikke. Hvis du skal underbygge processerne for at bygge et barn, eller for at optimere dine, fertilitetsprocesser, så er de næsten udelukkende animalske fødevarer. Ja, absolut animalske fødevarer. Masser af sollys i øvrigt, så vi kan få noget kolesterol, så vi kan få nogle, dannet nogle kønshormoner. Så der er selvfølgelig mange ting til sundhed og fertilitet og sådan noget. Men ja, du har fuldstændig ret. Det kan jeg ikke engang sige. Epidemien af infertilitet, den er mere eller mindre 100% livsstilsbetinget. Ja. Ja, men det er jo klart, for det er jo, og det der sådan, fertilitet, der var vigtigt forstås for kvinder, den er meget sårbar, for det er jo ikke sådan en livsvigtig funktion. Så ligesom det er det første, der skruer sig af, hvis ikke du giver besked til kroppen med, at det er nok næring. Ja. Og der er sådan, det er altid det snak om sådan, at du ikke får nok kalorier eller nok energi. Det er ikke det, der handler om. Nej. Hvis ikke du har de B-vitaminer, du skal, hvis ikke du har det jern, de mineraler, magnesium, K, altså alle de her ting, så vil det skrues ned på mange af de her processer, som giver så besked til kroppen. Du er slet ikke klar til at udvikle et foster normalt, for du har ikke næringsstoffene til det. Så det tænker jeg, som det mest problematiske, er jo ligesom, de har blevet givet til den gruppe, vi skal passe bedst muligt på, for at sikre nogle sunde generationer. Og der er vi ligesom tilbage til det her problem med klima, hvis det bliver sådan et argument for, at det skal gå på kompromis med, mine børns sundhed, min egen sundhed, så er det sådan, det er problematisk. Ja, det er
Og det samme var med, når jeg var i den der debat med han, som har skrevet den der bog om, hvordan man kan, altså DTU-professoren der. Så mente han, det var helt uproblematisk, og at børn var veganer, for eksempel. Og så er sådan lidt, jamen så siger han da så, at de kunne bare tage B-vitamintilskud. Så siger jeg sådan, men der er det noget, du ikke har forstået omkring biotilgængelighed. Der er noget, du ikke har forstået omkring optag. Der forstår du ikke, at de processerne, som B12 kræver, også kræver nu B9, også kræver nu jern, også kræver nu zink. Og sjovt nok, så findes det i alle de samme fødevarer. Animalske fødevarer. Ja. Og så kommer man med kommentaren. Det er sådan bare sådan god at have med, at sådan, han siger så, det skader dem ikke. Og der er sådan, ved du hvad, jeg har altså højere ambitioner for mig selv som mor, end at gøre, hvad der ikke skader dem. Altså det skal være optimalt, når det kommer til vores børn. Ja. Både altså herhjemme, og når jeg giver råd eller arbejder med folkesundhed som læge. De skal have det optimale. Og hvis ikke engang er enige om det, så er det jo der, hvor jeg altså faktisk også bliver lidt pessimistisk. Jamen det er rigtigt. Ja, så kommer du lidt over på min banehalvdel og bliver optimistisk. Men prøv at høre her, ernæring er, altså ja, nu ved jeg ikke, hvor lang tid vi har igen, Christian, for der er jo rigtig meget, vi kan snakke. Nej, vi skal snakke på videre, men jeg tænker, at folk har jo også nogle spørgsmål og sådan nogle ting, men i virkeligheden, summa summarum, er, at mange af de kostråd, vi har fulgt siden Røde Kongen var knægt, er bullshit. Det er bygget på pap, vådt bølgepap, der ikke har noget som helst videnskab bag sig. Spørg jer selv, hvordan vi nogensinde overlevede som art, hvis altså, eller før at alle de her ting her, de eksisterede andet end bare at spise intuitivt. Det er faktisk ikke så svært. Selvom at der er nogen, der gerne vil overbevise jer om, at det er svært. Men det er det ikke. Hvis vi spiser de ting, vi er designet til, jeg går sindssygt meget op i de ting, vi er designet til. Kig på vores mavetarmkanal og se, hvordan vores fordøjelse den fungerer, at den er syre- og enzymbaseret fordøjelseskanal, det fortæller dig rimelig meget om, hvad det er, vi er designet til at indtage. Og så lige så snart man begynder at gøre det, jamen så begynder sult og mæthed at regulere sig af sig selv. Alle mulige processer begynder at regulere sig af sig selv. Så er der selvfølgelig altid en samtale omkring en masse andre ting, det er klart, men generelt set, lige så, hvis når man skærer bullshit væk, så bliver det faktisk rigtig nemt som udgangspunkt at ernære både sig selv og i øvrigt også sine børn. Tænker jeg umiddelbart. Og jeg kommer over fra et sted, hvor jeg har jo ikke nogen børn, men det er mere bare for at sige til alle dem derude, der føler, at det er en jungle, og de bliver meget forvirret og alt sådan noget. Back to basics. Protein, vitaminer, mineraler. Slut prut. I behøver ikke tænke så meget mere over det. Ting, der kommer fra dyr, fyld det i jeres børn, og så hvad I end gror i jeres køkkenhave, eller på fra den lokale, eller sådan noget den stil. Fint. Men meget af det er altså non-essential, ikke? Men skal vi ikke svare på nogle spørgsmål? Jo, så tænker jeg bare hurtigt, og så sagde, altså jeg vil bare sige til alle, der er mange, der spørger, kommer det her ud? Altså jeg lægger det her ud på min profil, og jeg skal prøve at lave sådan som jeg ser rigtig mange podcaster gøre, sådan, okay, fra det her tidspunkt, så snakker vi om det her, så hvis folk vil gå ind igen, og okay, hvad var det, de sagde om protein, hvad var det, de sagde om børnemad, og så videre, så kan de nemt gøre det. Og alt skal ligge på min profil bagefter, så folk kan se, altså sådan, se det i reprise, eller hvis de nu har nogle andre planer end torsdag aften. Så det er det ene, men jeg tænker, vi må afslutte 8:30, så jamen, selvfølgelig. Det er bare nogle få punkter inden, altså, for det er, jeg synes, vi skal komme med nogle, måske hurtigt på, nu har vi lidt været inde på, hvad vi begge synes er problematisk med de råd, der er, men altså, det jeg synes er vigtigt at forstå, det er sådan, hvordan helt basale, altså sådan ernæringsprincipper bliver tilsidesat i de her råd. Og jeg tror også, som du sagde indledningsvis, at den eneste måde at ændre det her på, det er simpelthen, at man som forbruger, eller som borger, eller altså opsøger, være nysgerrig, og læse nogle bøger, og tænke uden for boksen, som i virkeligheden er, som du siger, back to basic. Og det er ikke så kompliceret, men jeg tror ikke, de her råd kommer til at ændre sig, fordi jo mere og mere kliniske studier jeg ser, som hele tiden, du ved, afkræfter de hypoteser, vi går rundt og fortæller folk. For eksempel, at kød er farligt. Altså det nyeste kostråd, var det ingen signifikant risiko for kolorektumkræft med den meta-analyse, de brugte. Nej. Den fandtes ikke. Den var der ikke. Og det var ændret på 700 gram per uge.
Og så har de valgt altså sådan, at bruge et studie, hvor der er altså ingen signifikant øget risiko, så det er bare halveret den til 350. Yeah. Og så har de brugt ligesom det klima-alibi, ikke? Så det som er problematisk også, er jo det, at sådan, du mærker også på det, både når det kommer til mættet fedt, animalske produkter, alle de her ting, så bliver det mindre og mindre evidens bag det. Og så tager de det som klimakortet frem, der det passer, som vi snakkede om indledningsvis. Så ja, det er jo det. Det er jo det, jeg synes er synd ved det. Og det kommer også et spørgsmål her, som jeg også kan tage, men det var jo omkring protein til børn, som jeg gerne vil svare på. Men ja. Og igen, men som sagt, så tror jeg, at protein til børn skal bare have masser af protein. Altså igen, vi har levet, og lidt tilbage til det her med en fødevare, vi har spist i 4,5 millioner år, giver os ikke kolorektal cancer lige pludselig. Det giver evolutionært biologisk nul mening. Selv hvis der ikke var nogen studier på det, så gav det ingen mening overhovedet. At noget, som vi har indtaget så lang tid, så ved jeg godt, så kan du sige, men det kød, vi spiser i dag, er det sammme, som man gjorde i bla bla bla, alle mulige ting. Men som udgangspunkt, ideen om, og i øvrigt mekanismen bag, den eksisterer jo så selvfølgelig heller ikke, for der er ikke nogen foreslået mekanisme, mere eller mindre i forhold til, hvordan kød skulle give kolorektal cancer. Men det er mere bare, det er som om, at jo mere, at man graver sig ned i epidemiologisk og ernæringsforskning, jo mere har jeg lyst til at trække mig tilbage til sund fornuft, og ignorere basically det meste af de fleste af de kostråd, som der nu engang eksisterer. Tilbage til basics, tilbage til alt det simple, og lade være at lade forvirre af alle de kostråd og alle de studier, der kommer frem om alle mulige forskellige ting. Så hvis du spiser 147 gram et eller andet i lige akkurat 67,5 år, så øger du din risiko med 13%, jævnført en eller anden ny analyse, der er sådan, glem det. Jeg kan garantere jer for, går man ind og kigger på mange af de undersøgelser, det ved du også godt, går du ind og dissekerer undersøgelserne, som en kirurg vil gøre, så vil du finde ud af, at de fleste af sådan nogle undersøgelser, de er igen bygget af vådt bølgepap. Ja, og ikke... Yeah. Ja, og så tror jeg bare sådan, jeg vil bare hurtigt komme en kommentar til det med epidemiologi eller epidemiologisk forskning, fordi jeg kan huske for sikkert et år siden, når mig og dig var ude på en eller anden bøfrestaurant og spiste, altså vi bestilte jo bare kød, det var det eneste, som, jeg husker ikke, måske lidt tilbehør eller sådan, ikke? Men der var det i hvert fald, hvis vi ser rundt os på den restaurant, altså det var, de fleste havde jo flere fadøl til, de fleste havde jo masse pomfri, og det var french fries, og det ene og det andet. Så hvis du lavede et studie der på restauranten, for at undersøge, så ville du få den korrelation. Fordi det er så mange livsstilsfaktorer, som er med, som man bare ikke kan, altså man kan bare ikke, regulere for alt det. Og så cykler jeg på vejen hjem, forbi Grød, som nu er blevet vegansk. Er der stadig noget, og der sidder det jo ingen med fadøl for det første, de sidder med vand, og de sidder med deres yogamatte, super slanke, så du ved, det er jo også bare et faktum, at så du kommer helt tilbage til med epidemiologi, er det sunde mennesker, der vælger kød fra, eller er det sunde, fordi, du ved sådan... healthy og unhealthy user bias. Selvfølgelig, og det er bare så vigtigt, at folk forstår, at du kan bare ikke regulere, fordi, du kan ikke regulere for en hel livsstil. Så hvem sammenligner du med? Og der er også i forhold til, jeg har jo kigget rigtig meget på evidensen bag de her fiberanbefalinger og så videre, og du kommer jo frem til samme konklusion, at det er, de der spiser mere fiber, blev sammenlignet med for det første en baggrundsbefolkning, der er ret syg, og for det andre en befolkning, der, hvis du sammenligner de, der spiser hvidt brød med de, der spiser fiberrigt brød, så vil du altid få et bedre sundhedsudfald i et epidemiologisk studie, ikke? Så med de, som spiser mere fiber. Ja. Men hvis du sammenligner sådan som mig og dig med de, der spiser fiber, det kunne være interessant. Ja, jamen det er jo det, og de undersøgelser bliver ikke lavet. Det bliver ikke lavet, nej. Så det er jo det, man skal undersøge. Men når der er nogen, der siger, at vi vil nå at besvare spørgsmål, så skal vi prøve... Lad os bare lige tage sådan, og så lad os lige kort, så svarer vi kort på nogle spørgsmål, og så kan du eller jeg svare på det, og så kan du den anden sige, om de har noget at byde ind med i forhold til det. Ja. Så du har spørgsmålene? Jamen, nu er det jo kommet lidt sådan her, men det der med protein og børn, var der nogen, der spurgte om her. Fordi
problemet er jo, at kostrådene siger, at man skal passe på med protein til børn. Så når du siger, at man skal bare fyre på med protein, så tror jeg, at rigtig mange er utrygge ved det. Fordi man har hørt så mange gange, at det er nu, der fører til overvægt. Og jeg synes jo ikke, som du siger, jeg har brugt min sunde fornuft, så tænkte, hvordan kan det være? Og så gik jeg ind i den nyeste, altså det der, nye nordiske kostråd, og evidensgrundlag for det. Og der var det jo han der er hovedforfatter på studiet, er en norsk sygeplejerske, som har i flere år kæmpet for at spise mere plantebaseret. Altså han er en frontfigur, hvor der er ligesom bare sådan lyser op. Fordi han også prøver at bevise, altså hele udgangspunktet for studiet, er at vise, at animalsk protein er dårligt. Så du ved, han virker på en måde, ikke som man har en åben tilgang til det, men igen prøver at bevise hans hypotese, som er en sådan antividenskabelig tankegang nærmest, ikke? Og så bruger han nogle epidemiologiske studier, der viser det, at de under et år, der indtager meget protein, har øget forekomst af overvægt. Og under et år, ja præcis, så må man tænke sådan, hvem er det, der giver deres børn hytteost og ribeye, når de er under et år? Det kan ikke være mange. Men det viser sig så, at det handler om musmælkerstatning, for det har højere proteinniveau. Ja, men hvad har det også højere af? Hvad siger du? Jeg siger, hvad er der også mere i modermælkserstatning, forfærdelig modermælkserstatning, omega-6, olier? Ja, også det. Så det kan være mange grunde til at forklare det, men det var for at sige, at sådan, situationen var der. Men det her var et interessant studie, fordi at de også tog med de kliniske studier, der var der. Altså for det man jo i virkeligheden gør som en god forsker, det er, at man laver måske nogle epidemiologiske studier, og så laver man en hypotese ud fra det, man får, og så tester man det klinisk. Og her var det flere sådan randomiserede kliniske studier, som vi anser for at være sådan højt op på evidensgrundlag. Og ingen af dem kunne vise, at der var nogen sammenhæng mellem et højt proteinindtag og overvægt. Men alligevel, så bestemte den her forfatteren konkludere med, at vi skulle holde tilbage på protein. Så det er ikke nogen evidens for, at protein er farligt. Det er, når det går fra at være videnskab til at blive ideologi. Jamen det var jo det, det var fuldstændig ideologi. Og det bliver religion. Ja. Folk er så opsat på de her ting, at folk har, they made up their mind, og så er der ikke så meget at gøre ved det, uanset hvad forskningsresultaterne så i øvrigt siger. Men det er jo tragisk, at det skal være sådan. Ja, men faktum er jo, at folk er bange for, altså jeg ved om forældre, der er mere bange for at give deres børn æg, eller græsk yoghurt, end de er for at give muslibars og tebolle med palmeolie. Altså. Den er bare ikke meget længere, end det skal de ikke være. Altså sådan, den er ikke meget længere. Slutbrudt. Altså mælkesnitter og knoppers og riskiks og alt muligt andet BS. Nej, det skal de ikke have. De skal have sunde hele fødevarer. Og uanset hvilke studier og hvad de viser sådan nogle ting, så det er det, altså igen tilbage til, hvordan skulle vi nogensinde være overlevet som art, hvis vores børn ikke var designet til at spise de her ting, fordi det er det, vi har spist i majoriteten af vores evolution i virkeligheden. Så hvordan skulle det lige pludselig ud af det blå være usundt for os? Det giver simpelthen ikke nogen mening. Der var, nej, du kører spørgsmål. Ja, men det kan også være, vi... altså sådan, hvis der er nogen, som har nogle spørgsmål, der hører på altså, nu. Jeg har... Jo, her nu med fisk. Folk har skrevet masser af spørgsmål, vi bare kort kan svare på, måske. Ja, altså, der er nogen spørger i forhold til D-vitamin, bør en kvinde få dagligt. Det har jeg skrevet sindssygt meget om tidligere, så der anbefaler jeg, at man går ind på min profil og følger med der. Jeg anbefaler ud i solen. Det er der D-vitamin kommer fra primært. Og så kan det godt være, du får lidt for din diæt også. Men ud i solen. Ud i solen. Enig. Uden solcreme. Nå, men jeg tænker, folk kalder mig om at spørge løs i troen, for ellers må jeg scrolle helt vildt meget. Må gravide spise lever på grund af det høje A-vitaminhold. Det er også en myte. Jeg har ikke tid til at tage det nu, men det må det godt. Der er en, der har skrevet, hvorfor man får for lavt stofskifte. Det er også livsstilsbetinget. Det er ikke noget evolutionært, vi har set heller. Lavt stofskifte er en autoimmun lidelse. Autoimmun lidelser, det er miljøbetinget primært. Så det skal formentlig findes autoimmune lidelser som Hashimoto's, altså det vil sige lavt stofskifte, som i øvrigt rammer rigtig meget kvinder, primært kvinder, hænger rigtig meget sammen med kornprodukter.
gluten blandt andet, lektiner. Så igen, til dem, som render rundt med for lavt stofskifte, der kan være mange årsager til det. Det kan også være stress, og det kan være alle mulige andre ting. Men at komme tilbage til basics, det er altså også noget, der kan løse problemerne for mange, der har for lavt stofskifte. Ja, og så blev der også spurgt ind til, det blev spurgt ind til lidt fødevarer, altså sådan, jeg ved ikke, om vi også kan præcisere det der med, altså plantebær, altså sådan, det kostrådene også siger, er jo det, at man skal skifte kød ud med bønner og linser, for eksempel, eller bælgfrugter, som de faktisk også, det var lidt sjovt, jeg læste tidligere her i dag, som de har valgt at definere som en grøntsag. Ja. Og så kan man spørge sig selv, hvorfor i himlens navn skulle man skifte sin gode, næringsrige, animalske bøf ud med med planter. Hvorfor siger de? Hvorfor siger de? Jamen, der er jo der, jeg mener, de går galt i byen, eller hvad man siger. Fordi, jeg er jo, altså sådan, jeg er jo fortaler for så vidt på, at man skal spise mere frugt og grønt. Altså sådan, i skifte med rigtig meget af lort, der er i butikkerne. Altså sådan, at skifte ud sin, færdigproduceret industrilavet toastbread, eller pasta og ris, og sådan, jeg kan sige, man skal have lidt af det også. Men at skifte det mod grøntsager, tror jeg, der er noget fornuftigt i. Det jeg ikke forstår, det er jo, hvorfor man skal skifte ud. Altså, det er jo det, der er problemet, kan man sige. Det er jo, at vi spiser for meget junk. Det er jo det, vi burde have fokus på alle sammen. Det er jo at spise mindre junk. Både hvis man ønsker bedre tarmsundhed og alle de her ting, som er så populært at tale om lige nu, så er det jo sådan, skær ned på junket. Men ideen om, at man skifter grøntsagerne ud med animalske fødevarer, det er sådan, det er det rationelle, jeg ikke forstår. Og så hvis man også kigger på... Hvad siger du? At skifte grøntsager ud med animalske fødevarer. Nej, undskyld. Omvendt. Ja, beklager. At man skifter for eksempel, så som det foreslår, man skifter æg og kød ud med linser og bælgfrugter. Så er den sådan, elementær forståelse, man ikke har omkring, hvad bønner og linser faktisk indeholder. Der er en kulhydratkilde. Og måske en bedre kulhydratkilde end rigtig meget andet. Det kan jeg godt være med til. For nogen fungerer det godt at supplere med det. Men det er en rigtig dårlig deal at skifte ud med animalske fødevarer. Og det er det, fordi det indeholder altså en helt andet kulhydrat eller kalori-ratio i forhold til aminosyre. Og så igen, så er det ikke komplette proteinkilder, så man skal være ekstremt opmærksom på, hvilke aminosyre man trænger i de rigtige mængder. Og der skal man ofte supplere med andre ting, for eksempel som nødder og så videre, hvis man så ikke vil vælge at spise kød. Så det er mere kompliceret, og det er en rigtig dårlig idé i en befolkning, der bliver tyngre og tyngre, og mere, som du siger, svært med sin kulhydratmetabolisme. Ja, absolut. Fuldstændig enig. Absolut. Der var også en, der skrev noget om, æg, og de er. Men prøv at spise, fordi jeg ved ikke, om kostrådene fortsat siger, at man skal begrænse. Jamen, de har gået lidt tilbage, i hvert fald i Norge med det, fordi det var simpelthen ikke var nogen evidens bag det. Så... Jeg plejer at sige, spis så mange som overhovedet muligt. Jamen, jeg synes jo, æg det er jo det, jeg kalder superfood. Altså, det er jo vanvittigt gode kilder til så mange vitaminer og mineraler. Mm-hmm. Og de nævnte jo, som jeg læste op tidligere, at man skulle spise alle de her orange grøntsager for at få sit A-vitamin. Og der er det også bare vigtigt at forstå, at A-vitamin findes i 2 forskellige former. Yeah. Det findes i beta-karoten, som er fra plantekilder, og det findes i retinolform, som er den form, kroppen vil have. Og du skal rigtig nok spise, jeg tror det er 300-400 gram gulerødder for at få, altså hvis du er en 2-årig for eksempel, og skal få dit, A-vitamin. Så anbefaler det A-vitaminindhold. Men det er beta-karoten. Og 40-70% af befolkningen kan ikke omdanne beta-karoten til retinol. Så du ved på en måde aldrig, om dit barn har, eller om du dig selv, medmindre du bliver testet på en eller anden måde, er en af dem, der ikke kan omdanne det. Nej. Og der er det også bare igen for at se mængden. Altså 2 æg vil dække det behov i forhold til flere 100 gram kogte gulerødder. Så der er nogle ting i forhold til næringstæthed og biotilgængelighed, som vi bliver nødt til at tale om, hvis vores børn skal have de næringsstoffer, de skal. Ja, men det er fuldstændig rigtigt.
Altså æg burde være obligatorisk til alle børn. Hver dag. Ja, det er en kognitiv multivitamin, som jeg siger til mine børn. Så det er ud med de der havregryn der, og ind med æggene, så gør jeres børn en kæmpe tjeneste. Kan vi nå mere? Det kan vi måske godt. Der er mange flere ting, som vi kan tale om. Jamen, det er jo masser små detaljspørgsmål, der går op. Eller er det kun hos mig? Hvad siger du? Jeg siger, det er jo bare, det er som om, jeg ved ikke, om kommentarsporet er gået i stå, eller om det er bare hos mig, det er gået i stå. Ja, men her er det et spørgsmål, i hvert fald kostråd til PCOS. Og der igen, så synes jeg, at du har nogle gode pointer med, hvad der er lidt problem med den type kosthold, vi har. Og jeg er jo en af dem, der mener, at et højt insulin, er på en måde ligesom vejen til så meget lidelse, så meget ondt. Yeah. Og man ser, at den insulinresistensen ofte kan starte flere årtier, inden man faktisk begynder at se et højt blodsukker. Så på den måde er den sådan lidt svær også. Og det er også en af grunden til, at jeg ikke mener, at man skal bygge sin kost op efter kulhydrater. Yeah. For det er det, vi ved, øger insulin. Ja, i hvert fald forhøjet blodsukker, måske på langt blodsukker, måske ikke på CGM-målinger, altså kontinuerlige blodsukkermålinger. Der vil man formentlig se altså store udsving i lang tid inden. Men du har fuldstændig ret. Insulinresistens og for meget insulin i kroppen, det er roden til rigtig meget PCOS. Ja, blandt andet PCOS, ja, som er den hyppigste endokrinologiske sygdom blandt kvinder i min aldersgruppe. Ja. Super invaliderende. Ja. Jeg er selv bøvlet med fertilitet, fordi jeg egentlig kun spise kulhydrater. Og det som også er, det der også gør ondt i den, når jeg får de her henvendelser, for det gør jeg ofte, det er jo det, at de vil ikke få hjælp nogen sted. Nej. Det er ingen sted, der er ikke nogen sted, i hvert fald jeg ved om, i Danmark, hvor du kan få offentlig støtte til kost omkring de her tingene, eller du kan få noget kostvejledning i forhold til de her ting. De vil igen bede dig spise for de officielle kostråd, som igen vil være benzin på bålet for mange af de her. Systemet anerkender jo ikke engang. Det er jo også et kæmpe problem. Systemet anerkender ikke sammenhængen imellem, hvad du propper i hovedet og din sygdomme. Og det er fandme ligegyldigt, om det er et mavetarmmedicinske lidelser, og du er på en mavetarmmedicinsk afdeling, eller om du er ser en dermatolog og har psoriasis, eller om du ser en gynekologobstetriker med PCOS, eller om du hvad det nu måtte være, nævn en sygdom, ser en neurolog for din migræne. Der er en komplet fravær af forståelse overfor, hvor meget, eller mere eller mindre nærmest udelukkende, kost og livsstil er skyld i alle de her sygdomme her. Og det er jo virkelig, og det er jo så systemet kan tilbyde, det er selvfølgelig som medicin og kirurgi. Og det kan der sikkert i nogle tilfælde også være indiceret, men for langt de fleste, der er det altså bare ikke den rigtige vej frem. Og det er jo forfærdeligt, at det er sådan. Så uanset hvilken sygdom I sidder med derude, I kan spørge, om det er, jamen, hvad betyder det med for lavt stofskifte, eller med dit eller dut eller dat. I kan mere eller mindre sige, at svaret på de fleste af jeres spørgsmål, når det kommer til, skyldes min sygdom, min livsstil eller miljø, så svaret ja. Statistisk set ja. Så kan du gøre noget ved det ved at optimere din livsstil. Ja, men jeg er helt enig. Og så synes jeg bare, selvom det ikke er påviseligt, eller hvad man kan sige, eller det ikke er evidens nok, eller alle de her ting som argumenter, som jeg får høre hele tiden, så er det sådan, hvis du har en sygdom, eller skal blive rask for en sygdom, eller du ønsker at forebygge sygdom, så er det bare aldrig et forkert sted at starte og sikre, at kroppen har de nødvendige næringsstoffer, de skal have brug. Og jeg er jo som dig kæmpe fan af Georgia Ede, som er, måske sige, den ledende i verden, når det kommer til det, der hedder Nutritional Psychiatry. Ja. Og den tilgang, hun har, den giver så meget mening. Altså sådan i forhold til, altså hun har jo lært mig rigtig meget om de forskellige næringsstoffer, som vi ikke taler så meget om. For eksempel zink. Hvor vigtigt det er, at du har nok zink i din hjerne, simpelthen for at nervesystemet skal fungere, som det skal. Og selvom ikke nødvendigvis zinkmangel var årsagen til den psykiske sygdom, så vil du ligesom aldrig på en måde tabe noget på at optimere det. Optimere på de her ting, og sørge for, at okay, jeg skal i hvert fald sørge for det helt basale. Og det er ligesom, som vi hele tiden siger, der er back to basic. Ja. Det er jo helt klart, at vi må starte med basale, og at det altid vil hjælpe
nogen, uanset hvilke sygdomme de rammer sig, så sikre, at nervesystemet er i orden. Altså jeg er jo også kæmpe fortaler for, at vi skal snakke mere om vejrtrækning. Altså alle de ting, der er gratis, som vi ikke taler om. Vejrtrækning, sol, søvn, bevægelse, kost. Ja, men og det er jo fuldstændig, altså folk kender jo efterhånden mine 7 sundhedssøjler, og det er jo basically meget af det, som det går ud på. I øvrigt, så bare lige til det, du siger nu her, Kristin, så jeg sad lige sådan lidt scrollet, så kan jeg også se, at der er selvfølgelig nogen, der siger det her, jamen hvorfor er vi, altså om vi ikke er flere læger, der kan stå sammen for at få ændret de her fejlagtige kostråd. Og der må jeg sige, at der er jeg nok lidt mere pessimist måske, end du er, og jeg er nok sådan... De kommer ikke til at ændres, der er jeg helt enig med man er nok nødt til at forstå, at der er så... Vi er så langt i alt det her. Det er så stor en entity, alt det her, hvordan vores samfund, eller sundhedssystem, alle de her ting er skruet sammen i dag. Den supertanker, den kan man ikke lige hive håndbremsen på og lave en uvending. Det kommer ikke til at ske sådan i det næste stykke tid. Så det vil sige, vi må ikke vente på, at vi skal til at have lavet nye kostråd, fordi det kommer ikke til at ske i lang tid. Nej, det gør det ikke, men igen, du kan se, de trækker faktisk lidt tilbage på æg, for eksempel lidt på kolesterol og noget ude, så det er sådan, jo, men altså, jeg siger det bare sådan, altså, det sker jo nogle små ting, men der er jo, altså, og det er fint, der sker en masse små ting, men for herre og fru, der sidder derude, det kan man ikke vente på. Vi skal selvfølgelig nok prøve, nu har vi jo også et ben inde i systemet, og så må man se, om man kan ændre på, altså det kan jeg sgu nok ikke, jeg er narkoselæge, så jeg kan sgu nok ikke ændre noget som helst. Men man er nødt til at tage sin sundhed i egen hånd, så I skal ikke vente på, at der kommer nye guidelines omkring ting, fordi det er simpelthen for sent. Og der er for mange interessekonflikter, der er for mange, der er så mange barrierer over for alle de her ting i øvrigt, som vi sidder og siger, før at det ligesom skulle nå et sted, hvor det blev gængs viden, og hvor du kunne slå op på Sundhedsstyrelsen eller WHO's hjemmeside og sige, at du skulle spise hele nærende animalske fødevarer og kontakte din regenerative landmand og alle de her ting her for at leve sundt og komme ud i solen og lade være at bruge solcreme og alle de her ting. It ain't gonna happen. Der er simpelthen for mange og for store organisationer, der tjener penge på, at folk er syge, desværre, og at hjulene kører rundt. Ja, men det du ser i alle vestlige lande nu, særligt i USA, der er jo sådan, folk går væk, altså folk stoler mindre og mindre på fagfolk, folk stoler mindre på læger, og det er sådan lidt, der er lidt sådan, vi har fået lidt som fortjent på den måde. Det lyder meget hårdt, når jeg siger det som på den måde, men det er jo klart, hvis man ikke er opdateret, og hvis man ikke kan hjælpe med det, der er problemet, og du ved, vi er lige inden for det klimafag på KU, altså sådan, som handler om, hvordan skal vi danskere spise mindre råt kød, altså sådan, det er jo klart, når det her, sådan ting som det her kommer ud, så det er bare, hvad læger beskæftiger sig med, mens vi er i en sundhedskrise. Så kan man bare håbe, at der er nogle geologer eller ingeniører, der så har sundhedskrisen på deres tidspunkt. Altså, det giver ingen mening, at vi ikke har mere fokus på det her, for eksempel gennem studier. Og det er ikke lægens skyld, altså det er jo ikke studenternes skyld, det er systemets skyld på en eller anden måde. Men det er bare for at sige, at jeg er fuld forståelse ved, at jeg mister tillid til læger, på baggrund af, at ligesom det ikke sker noget mere, altså det ikke sker hurtigere. Og så tror jeg også, at du har ret, altså jeg hører jo rigtig meget på, følger med på Nina, altså Teicholz, som har blivet ved med den her kamp i flere år nu. Forfatteren bag den bog, vi lige har nævnt, der hedder Big Fat Surprise, man kan holde op her igen, hvis du er interesseret. Og det vil aldrig ske ændring. Det vil simpelthen være for mange, hoveder, der ruller. Det vil simpelthen være for mange interesser. Altså store institutioner, som vil tabe så mange penge, at det kommer ikke til at ske. Jamen prøv at høre her, hvordan fanden skulle Novo køre rundt, hvis ikke at folk var overvægtige og mega hamrende syge, så havde de ikke noget at sælge. Altså du ved sådan igen, sådan, der bliver drevet rovdrift på syge mennesker. Og der er alt for mange, som sagt, der vil tabe en masse penge på, hvis folk flyttet på ødegård og bliver selvforsynende og bliver raske der og passer sig selv. Systemet er dybt afhængig af, at folk er afhængige af systemet. Så det bedste, man kan gøre for sig selv, det er at blive uafhængig af det her, specielt sygdomssystemet. Så siger jeg ikke, at hvis man bliver kørt ned af en bus, eller skal have et akut kejsersnit, eller bliver født med medfødt hjertesygdom, at systemet ikke kan noget. Fordi det kan det, og det har jeg også gentaget sagt. Mange af de podcasts, jeg har lavet, akut sygdom, alle de her ting her, by all means, der fungerer systemet satme. Men når det kommer til jeres basale sundhed, alt det forebyggelse, I skal lave for at undgå XYZ, når I bliver gamle,
det hjælper systemet jer ikke med. Og og basically, det bedste I kan gøre for jer selv, det er at ignorere, hvad de fleste læger og sundhedsfaglige de siger, fordi de aner ikke en fis om, hvad det er, de snakker om, når det kommer til det i hvert fald. Og så, nærmest, jeg skulle til at sige, det er bedre at følge jeres mavefornemmelse omkring mange af de her ting. Fordi for ikke hjælp, systemet. Ja. Det ved jeg godt, det er meget antisystemagtigt. Det er godt, det har lige sat Nej, men jeg bliver også træt en gang imellem. Ja. Det kan jeg sgu godt mærke. Flere siger, at jeg skal blive sundhedsminister, har jeg set her. Jeg er sgu ikke sikker på, at jeg kommer til at gå ind i politik. Sådan lige med det første. For sådan, det game, det er jeg sgu ikke sikker på. Jeg overgår det ikke. Hvad hedder det? Så vi må gøre det på en anden måde. Ja, vi må gøre det på en anden måde. Og indtil videre i hvert fald, så er det heldigvis lov at sidde så meget dig nu, tale om det, diskutere det. Og jeg tror ikke, vi sidder inde med nogen endegyldig sandhed. Det gør vi selvfølgelig ikke, og det her er komplekse ting. Ja. Men jeg synes, uanset hvad, så er det jo vel det, hvis jeg skal sige det sådan afsluttende ord, det der skræmmer mig allermest med kostrådene, det er, at de ikke vil diskutere. At vi ikke diskuterer, hvad de har af eventuelle fordele, og som vi nu har snakket om, en række ulemper, og en række problematiske sider, som ikke bliver talt om. Ja. Så ligesom det, hvor dogmatiske de har blevet, er vel det, der gør, at jeg gider at tage sådan her samtaler, gider at hele tiden udsætte mig selv for det, jeg gør, når jeg er, gå ud på sociale medier og mene ting, for det kræver lidt. Det er ufarligt i hvert fald. Der er sgu nok ikke helt free speech herhjemme i virkeligheden. Der går nok ikke længe, så bliver vi cancelled. Nej, men det var derfor, jeg tænkte, at vi skulle skynde os at have den her live-samtale før. Det var vel i Norge, det blev foreslået nu, at det var den Norges største sådan erhvervsorganisation, som ville holde øje, kaldte det, med influencer, som talte om ultraforarbejdet fødevarer, for eksempel. Ja. Så vi må det er skræmmende. Det er skræmmende. Vi må gøre, hvad vi kan, inden at der ikke er mulighed for det mere. Men det har vi jo gjort nu, og så kan vi jo tage en snak mere om 8.000 millioner andre ting på et andet tidspunkt. Nu kan vi jo lige se, hvad vi får feedback for det her. Vi jo tage det op, og så kan vi jo komme tilbage og snakke noget mere. Halvanden time går hurtigt, og man når jo slet ikke... Det gør det. Og det her var altså lidt en test igen, fordi jeg virkelig har brug for at se, om det sådan fungerer, det er et format, der fungerer, fordi jeg trænger en eller anden ventil til at tale om de her ting. Så det er ligesom lidt egoistisk også. Jeg trænger at få det ud. Og der er så mange gange, vi har siddet og snakket sammen i flere timer på en café, hvor vi tænker sådan, okay, måske nogle andre ville være interesseret i at høre på, hvad vi har at sige. Så lave hjemmeside hurtigst muligt. Jeg arbejder med hjemmeside faktisk. Det gør jeg også, men det er bare svært. Vi må få nogen til det. Vi må betale os fra det simpelthen. Det må vi hjælpe. Ja, men jeg vil bare sige, at jeg har i hvert fald set nogle af de beskeder, der kommer op, og det er super hyggeligt, og det har været nogen, der har fulgt med hele vejen. Og tusind tak for, at I gad at lytte på os og komme med feedback. Det var fantastisk. Det var sindssygt hyggeligt at tale med dig, Kristin, igen. Vi snakker jo meget sammen, næsten nogle gange på daglig basis. Vi snakker næsten dagligt sammen, ja. Nu var vi sammen, ikke? Hvordan står det til i sygdomsvæsenet, ikke? Men dejligt, og tusind tak til alle jer, der har lyttet med. Altså, var det sindssygt, at I gider at lytte på... Ja, det synes jeg også. Det er utroligt. Sådan to alternative behandlere, kvaksalver her, der sidder her med vores sølvpapirhatte, og siger ting, som er helt kontra alt, hvad der foregår i øvrigt. Så dejligt, I gad at bruge tid sammen med os. Ja, vi får så mange søde tilbagemeldinger nu. Altså, jeg sidder her faktisk højgravid i uge 36. Så I skal ikke skrive mere søde ord, for der begynder jeg at græde. Du får plukvæger. Jeg vil plukvæger, nej. Ja. Men jeg kommer i hvert fald til at blive ved med at formidle om de her ting. Så jeg håber, vi ses på et andet tidspunkt på live chat, og igen tak til alle for med. Så skal jeg nu kommer den store test, for nu skal jeg nemlig afslutte, og så skal jeg gemme det. Og så skal jeg lave en form for kapitelinddeling, så at folk kan gå ind og høre ting igen. Men jeg kan godt logge ud, Christian. Ja, du kan afslutte det, og så kan jeg også bare sige det. Allersidst jeg siger er, at hvis folk i den live-sending, som der bliver gemt, så kan I kommentarfeltet, hvis der er nogle bøger, studier, eller navn, vi nævnt nu, som I gerne vil have nogle referencer til,
Ja. Så kommer jeg til at prioritere det og svare på de ting. Deal. Okay, men du får en god aften, og god aften til alle Og sammen. i lige måde, god aften alle sammen. God aften, Kristin. Vi snakkes ved. Det gør vi. Hej.